Jessica Nolsø klar med Radioavisen. Hun kan blandt andet fortælle, at en tidligere toppolitiker bliver smidt ud af partiet Venstre. Og så slukker vi lige radioen. Det var da forfærdeligt. Men der er nok det eneste, der gør ved, det er at nulstille motoren, eller nulstille bilen. Så må vi lige se. Og der har vi batteriet. Så skal vi lige løsne det her. Og så har vi lige plus A. Og på igen. Så må vi se. Hov. Så holdt den lige pludselig. Og alt skal nyt indstilles. Det skal indstilles på ny. Men ellers kører den. Altså. Ved fejlen. Fjern pluspol. Nulstil. Det gør den selv, fordi den har ingen strøm længere. Og så kører den. Det var det.